Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag er det Willyboy, og jeg har tænkt, at vi skulle reagere på en af mine egne videoer. Jeg tænker, at det bliver den her med 23 hvad er det, visninger. Det er en af mine mest populære videoer. Se, nu skal bare lige ændre den her, så den her, og så den der, og så den mest kendte eller populære. Jeg tænker ikke når indhente min første video. Så skal vi bare starte den. Vi kan lige se, hvor meget lyd er det på. Nu har vi bare skruet så meget, vi kan. Okay? Og velkommen til den her video. I dag er det Willyboy, og vi har Ditlev og Anton med. Og vi skal Jeg vil lige allerede starte med at sige, hvis man lige kigger her i starten. Og velkommen til den her. Så hører man kun sige, og ikke alle sammen. Hvis I nogensinde har lagt mærke til det, hvis I har set den video. I dag er det Willyboy, og vi har Ditlev og... Og lige der på det her tidspunkt, så har jeg jo aldrig set, hvordan Ditlev og Anton så ud. Men hvis I ikke har set videoen, så er det herovre Ditlev, og det herovre er Anton. Okay? Og ellers finder jeg ud af det inde i videoen. Og Anton med, og vi skal lave hjemmefang. En slags. Ja. Og så holder jeg kameraet. Altså det er Anton, der har mit... Wow. Skal vi lige skrue lidt ned? Du står, du tæller til 30. Ja. 1, Kan I høre nu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Jeg skal lige se, hvor lang tid var videoen. 14, 15, 11 minutter. Okay. Så behøves vi egentlig ikke at klikke videoen. Det var bare lige noget, jeg skal se. Fordi sådan på YouTube kan videoen max vare 20 minutter. Det er derfor, at folk klipper mig i deres videoer. Så husk lige at like og subscribe. Jeg prøver at ramme 100 subscribers. Så er dit lidt op i fundet. Og man kan næsten høre det ikke meget. Vel? Kan man ikke godt det? Det kan godt være, der at måske kommer en klipning af den her video. Måske. Det er for jeg sidder lige i min stue. For jeg ikke sidder. Så lige præcis det der jeg skulle klippe det der ind, ikke? Hvor det lydeffekt jeg kommer til. Så lang tid har jeg heller ikke været på YouTube. Så det tog ret lang tid at få lagt det der på. Men det er for jeg sidder lige i min stue, og så kigger på min barber i stedet. Så ja, og så er der nogle ting, jeg kommer til at dele med på et tidspunkt. Jeg skulle op her. Virkelig stille. Det er han i hvert fald ikke så god til. Jeg synes, det er sjovt, for så er han der jo en gang. Shit, man. Hvor kunne det være egentlig? Har du set dem? Nej, men I kommer i hvert fald til at se os lige om lidt.
Jeg skal lige gøre klar. Hvis I så det der træ der var der, ikke? Så vil jeg lige sige, at jeg står lige om bagved det. Så det overrasker mig faktisk, at han ikke ser mig. Det er kun dit løn, så. Og så klipper vi, og så var jeg der. Det er Anton, og det er ligesom nogen. Og det er Anton, der er kameraet, hvis I lige har forstået det. Så er det mig, der bliver taget nu. Der er selvfølgelig speed på. Jeg vil ikke snakke sådan der rigtigt. Jeg kan godt lide, man sådan lige når at høre det der. Det er lige forsvindende vigtigt der. Please. Jeg synes, det er ret sjovt, man lige når at høre. Please. Jeg synes, det er ret sjovt. Og det var lidt dumt, jeg ikke lige fik klippet det der ud. Det var måske lidt dumt gjort. Jeg synes, det er ret sjovt for at jeg siger både husk at like og subscribe. Men det kommer Anton også til, for at vi er klar over hinanden cirka. Og det fik jeg ikke lige advaret dem om, inden at vi begyndte at optage. At vi skulle gøre det. Eller at det var mig, der sagde det. Altså, jeg synes, det er så sjovt, der gør. For der siger, jeg kan sige, hvor Anton er. Og så begynder jeg sådan at gå siden, som I kan selvfølgelig ikke se mig. Og så begynder jeg bare at løbe, og jeg tænker, at han er så provokeret på mig. For jeg vidste ikke, hvor han var. Jeg kan så godt lide det der, hvor man bare står og venter. Det er kedeligt, dit liv, tænker den der ser den helt sikkert. Så sidder Anton oppe i træet, det synes jeg er ret sjovt. Kæft, jeg kan ikke komme derop. Men jeg ved det heldigvis, hvor det er en anden ven er. Ja, det ved han. Så jeg var ham. Men hvis jeg ser videoen, så ved I. Altså, hvis jeg ser en rigtig video, så ved I, hvad der er rigtigt. Kæft, men nu har jeg virkelig skudt hele vejen deroppe. Vi filmer noget på noget, der hedder Naturlegepladsen. Og der er både sådan små, hvis jeg nogensinde har været der, så var der sådan nogle de små buske, man kunne gå ind i. Prøv lige at vent, guys. Du er jo allerede friendly, husk nu. Sorry guys, det var lige min mor. Er der sket noget sjovt? Nu? For musen der.
lige huske nu? Ja, det er jeg kørt for lang tid siden. Men nu skal jeg prøve at gå derop. Anton! Skal vi give ham en chance at gå ned? Han er ond. Det værste i går, at der var så mange gode klips af Anton. Og så var der seriøst en bitte prik eller baghovedet af nogle mennesker. Og jeg tænkte bare, hvorfor shit slørede jeg dem ikke bare? Og så har jeg glemt at sløre dem og bare klippet det ud. Gemme sig. Ej, hvor er Ditlev henne? Han er overhovedet ikke deroppe. Jeg ved ikke rigtig, hvad meningen var med det der. Det er nok for, at klippet lige var skridt der. Du er virkelig god til at gemme dig. Ja, Den der kommer til at tage. og så tager jeg Anton der. Det der, du giver dig så i stedet. Godt. Han står lige deroppe. What the? Og der er også bare spil på. Jeg forstår ikke rigtig, hvordan det kan være sådan en der, når det ikke har været de andre gange. Fucking OB stadig gemme sig dernede bagved. Jeg tjekker lige hurtigt, jeg tror ikke, der er Hvis noget. jeg ser den rigtig Men hele ja, video, så hvis jeg ser videoen nu, er der nogen. så ved jeg, hvad Nej, jeg det er skal. der ikke. Så tjekker vi det her. Altså, jeg tænker, hvis jeg har set den rigtige video, så vil jeg sige, at jeg kan se. Og husk at like og subscribe til Villyboy. Så Se, der siger han det også. Og han udtaler Jeg ikke vil den sige, rigtigt, det hedder vi prøver at Willyboy. ramme, Ikke Willyboy. jeg ved. Hvad? Nej, det der. Lille rotte. Jeg løber rundt om, for så kan jeg gemme mig bedre. Jeg kan faktisk ikke huske, at dit løber på det der tidspunkt. Jeg tror. Okay, ved det. Jeg hører dem. Så er vi helt stille. Jeg kan lige se ham. Det var den dag, vi var med at optage videoen, så var der ret mange mennesker. Og der var flere gange, hvor man sådan gik med kamera og kiggede op der, og der bare var nogen, der kiggede på en. Og især også lidt små børn, eller folk på vores alder. Altså mig, Anton og Ditlevs alder. Så det var ret irriterende. Og der er man jo ret sikker på, at de må være på YouTube. Det var fucking dårligt så. Altså. Ses der. Okay. Tak for at I så med. Husk at like, og vi ses i næste video. Adios amigos. Så Det er en småkage, som forestiller mig, der brækker mig, fordi jeg hader småkager. det var så ikke det, vi lige skulle se der. Det er en småkage, som forestiller Ja. Men... Nå. Olsted. Så. Og så husk lige også at trykke på den her knap her. Det
Det kunne sgu være fedt, hvis jeg gør det. Og hvis jeg har lagt, så vil jeg også lige sige noget. Hvis jeg har lagt mærke til det her, det kan man så ikke gøre her, men hvis I lægger mærke til det, hvis jeg kigger på telefonen eller iPad eller et eller andet, så hvis jeg trykker ind på mit profilbillede, så kan I se, at mit hår stritter pisse meget. Nå. Tak for at I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses i den næste video. Adios amigos.